Lasse Normann, en sølvmedalje i VM parløb. Skuffelse eller tilfredshed? Det er både en lettelse at vinde en sølvmedalje i en overhjelig disciplin, men også lidt en skuffelse. Jeg havde regnet med, og jeg vil ikke sige regnet, men jeg havde håbet på, at vi kunne komme herfra med VM-striber på maven. Hvad var det så, der gjorde, at I ikke kom herfra med VM-striber på maven? Vi kom på bagkant lige på et vigtigt tidspunkt i løbet, hvor både tyskerne og australierne fik en god fordel i forhold til os på point. Så vi havde en del at gøre med at få lukket et hul på point til sidst. For sådan set lukket hullet, men er igen bare en halv omgang på bagkant i forhold til tyskerne hele tiden. Så ja, der var lige en lille smule ubeslutsomhed, der kom til at koste os en hel del. Hvad var det for noget ubeslutsomhed? Ja, som jeg sagde, så kom vi lidt på bagkant. Tyskerne, australierne, belgierne og et par til at komme ud og sidde på en halv omgang i et rigtig langt stykke tid midt i løbet. Og der var vi lidt halvuenige om, hvordan hullet det skulle lukkes. Alle de andre, vi sad sammen med, var æske kolde, og ja, vi ville egentlig gerne kunne køre en kontra, men ja, det var svært at se, hvem der skulle lukke hullet for os. Så vi ender med at skulle lukke hullet selv og bruge en masse kræfter på det, samtidig med, at vi så skulle være klar til at køre kontra og vinde en masse point på de andre. Så det blev dyrt, men igen, så kom vi afsted med en sølvmedalje i en overhjelig disciplin, så ja, vi kan ikke være super utilfredse. Der er på et tidspunkt, hvor I ligger sådan en halv omgang foran jeres værste konkurrenter og tager faktisk to spurter i samme ombæring, inden I hvad skal man sige, lukker den der omgang. Er det ligesom det definerende øjeblik for jer i løbet? Ja, det var lidt taktikken igen, så prøvede vi på ikke at være alt for toneangivende fra start af. Ikke fordi vi ikke kørte efter point, men vi lod lidt de andre bruge alle deres kræfter, og så var det meningen, at vi ville lave rigtig mange point. Så ja, vi får lavet en masse point på det, men så igen, så får fire andre par lov til at komme ud og sidde på en halv omgang i lidt for lang tid, og ja, det er det, vi taber på. Dig, den her duo med dig og Kasper Foldsak, er det en duo, der vi også får at se til OL om halvandet år? Det er Kasper Jørgensens beslutning. Jeg synes, vi gjorde det rigtig godt i dag, at vi kommer frem med en sølvmedalje, men der er stadigvæk 16 måneder til OL, så der kan ske rigtig meget. Tak skal du have.